Hej! Vi er på udkig efter at finde ud af, om butiksindehavere de ved, hvad markedsføringsretten den går ud på. Så det gør vi nu. Hej hej! Hvad går markedsføringsskik paragraf 1 ud på? At man ikke diskriminerer, skaber frygt og utryghed, og at man har loyalitet over for kunder. Eksempler på det, som Gutten lige fortalte om, det kan være, at man ikke må opfordre til at begå selvmord, eller man ikke må vise rusmidler, som f.eks. ecstasy. Markedsføringsloven er en generalklausul, fordi det er en meget, meget bred lov, som kan følge, så den kan følge den samfundsmæssige udvikling, og stadig ramme dem, som handler illoyalt over for deres kunder. Hej, ved du, hvad garanti det er? Ja, det ved jeg alt om. Må jeg høre? Ja. Køb en brødræser, så får du en garanti. Garanti det er, når sælger lover køber en væsentlig bedre retsstilling end købeloven allerede giver vedkommende. Hvis sælger siger, at du får en garanti, så skal du huske, at du er bedre stillet end den garanti, du allerede har. Og så skal du huske at få det på skrift. Hej, ved du, hvad opfordring til køb det er? Ved opfordringen til køb skal den erhvervsdrivende informere om en lang række betingelser. Ja, det har Gutten inden fra Frøkøb fuldstændig ret i. Og der er en lang række betingelser. Og den første det er, at varens eller tjenesteydelsens væsentlige karakteristika. Den næste er den erhvervsdrivendes navn og adresse. Nummer 3 er forhold. Nummer 3 er forhold vedrørende betaling, levering og gennemførelse af aftalen i det omfang disse forhold afviger fra, hvad der er sædvanligt i branchen. Og nummer 4 er den erhvervsdrivendes fremgangsmåde i forbindelse med klagesagsbehandling i det omfang, at det afviger fra, hvad der er sædvanligt i branchen. Nummer 5 er, at der skal være fortrydelsesret, afbestillingsret eller returret, hvis forbrugeren har en sådan ret. Og den sidste lyder prisen inklusiv afgift. For at få et lille break for alle de paragrafer, så har vi lige lovet at lave lidt god markedsføring for China, som var den første gut, vi snakkede med. I får 10% studierabat, og det koster kun 50 kroner. China! Ja, det næste handler om organiseret rabat, men vi spurgte kantinedamerne, og de har desværre ikke så meget styr på rabat. Så derfor så må vi sgu selv lige læse det op. Hvad er organiseret rabat? Ja, ved den organiserede rabat, der skal den erhvervsdrivende oplyse, hvem rabatten henvender sig til, og hvad den indebærer. For eksempel, når Fitness World de tilbyder et abonnement. Scene 2. Eksempelvis, når Fitness World tilbyder et abonnement, hvor du kan få et gratis måned, hvis du slår til nu.